Den følgende udsendelse er lavet med støtte fra Europanævnet. Velkommen til den her informationsvideo her på TV Fritid omkring den kommende afstemning om forsvarsforbeholdet. Den næste halve time vil vi se nærmere på de politiske holdninger til forsvarsforbeholdet og hvad de forskellige partier mener, du skal stemme. Vi har desværre ikke haft plads til alle partier i den her udsendelse, da vi jo kun har en halv time, men vi har interviewet 4 repræsentanter fra henholdsvis ja- og nej-siden. Det vil sige 2 længere interviews med en ja- og en nej-siger, og så har vi 2 kortere monologer med en ja- og en nej-siger. Og vi har selvfølgelig valgt nogle lokale politikere fra Nordjylland, fra henholdsvis Socialistisk Folkeparti, Radikale Venstre, Folkebevægelsen mod EU og Dansk Folkeparti. Hvis du gerne vil vide mere om baggrunden for den her afstemning, så vil vi henvise til en anden video, vi for nylig har udgivet. Den har titlen, Hvad stemmer vi egentlig om? Og den kan du finde på vores hjemmeside og YouTube-kanal. Her kan du finde lidt om de 4 forbeholds, hvad kan man sige, historier. Og så kan du høre et interview med professor Søren Dosenrode fra Aalborg Universitet, som prøver at hjælpe os lidt med at forstå, hvad den her afstemning egentlig handler om. Men lad os springe videre. Vi skal nemlig se på, hvad partierne i Folketinget mener, at du skal stemme til den her folkeafstemning. Så vi starter med ja-siden. Og som det står her, så er det Socialdemokratiet, Venstre, Det Konservative Folkeparti, Socialistisk Folkeparti, Radikale Venstre, Liberal Alliance, Frie Grønne, Alternativ, Kristendemokraterne, som alle mener, at du skal stemme ja den 1. juni, og derved afskaffe det danske forsvarsforbehold. Og hvis vi så springer til nej-siden, altså de partier, der gerne vil bevare det danske forsvarsforbehold, så kan vi se, at i Folketinget er det Dansk Folkeparti, Enhedslisten og Nye Borgerlige. Vi har så valgt at skrive Folkebevægelsen mod EU også her, og det er jo fordi, at de historisk set har været i stand til at mobilisere rigtig mange vælgere omkring de her europæiske afstemninger. Men de anbefaler altså også et nej. Og ved første øjekast, så ser det ud som om, at der er et flertal blandt de politiske partier for at afskaffe forsvarsforbeholdet. Men det betyder altså ikke, at de repræsenterer befolkningens holdning til det her emne. Og det har vi jo set meget tydeligt ved tidligere afstemninger, der handler om afskaffelser af forbehold, hvor befolkningen hver gang har stemt imod det her flertal af partier i Folketinget. Vi har nemlig 2 gange tidligere stemt om at afskaffe et af de 4 forbehold, og det var i år 2000, hvor vi stemte om at afskaffe euroforbeholdet, hvor 53,2% af befolkningen endte med at stemme nej. Og så var det i 2015, hvor vi ligeledes stemte nej til afskaffelse af retsforbeholdet, hvor 53,1% af danskerne stemte imod det politiske flertal og sagde nej. Men den her gang handler det jo om forsvarsforbeholdet, og det bliver spændende at se, om danskerne igen stemmer imod det politiske flertal på Christiansborg, eller tiden er inde til, at vi skal af med et af vores forbehold i forhold til den her Maastricht-traktat. Men lad os høre, hvad vores lokale nordjyske politikere har at sige til afstemningen. Vi starter med en lille pep-talk fra Pia Adelsten fra Dansk Folkeparti, og så kan du høre et lidt længere interview med lokalformanden for SF i Aalborg, Benjamin Jørgensen, hvorefter det igen bliver en lille monolog fra Philip Tarning Andersen fra Radikale Venstre, og så slutter vi af med et længere interview med Lis Jensen fra Folkebevægelsen mod EU. Du vil igennem den her udsendelse se nogle billeder af det danske forsvar i aktion, og vi mener, det er vigtigt lige at vise de her billeder, fordi det er jo hele omdrejningspunktet for afstemningen. Billederne har vi fået lov til at bruge af Forsvarskommandoens kommunikationsafdeling, og det takker vi rigtig meget for. Og så vil vi også lige nævne, at den her udsendelse er støttet af Europanævnet, som er Folketingets EU-oplysning. Men lad os komme i gang med at høre de politiske argumenter, vi stiller op til Pia Adelsten, som gerne vil forklare, hvorfor det er, at Dansk Folkeparti mener, at du skal stemme nej. Hej, jeg hedder Pia Adelsten. Jeg er tidligere EU-ordfører for Dansk Folkeparti og har siddet i Folketinget i 12 år.
Jeg anbefaler klart et nej, når vi skal stemme om forsvarsforbeholdet den 1. juni. Vi skal beholde vores forbehold i Danmark. Ellers så giver vi EU mere magt, og vi mister vores selvbestemmelse. Der er så mange ting, EU gerne vil. Og noget af det, der er i forhold til forsvarsforbeholdet, det er at lave en EU her. Det skal vi ikke gå med til. Det skal være sådan, at vi i Danmark selv bestemmer, hvor vores soldater skal sendes hen, og hvad de skal hjælpe til med. Vi er en del af NATO, og det eneste, der kan hjælpe ukrainerne lige nu, det er NATO. Man skal ikke bruge den situation, der foregår i Ukraine, som en undskyldning for at fjerne vores forbehold. Og det er det, man gør fra EU-ja-sigernes partier. Så stem nej første i 6. Det vi skal tale om, det er jo hovedsageligt, hvorfor at SF anbefaler, at vi afskaffer det her forsvarsforbehold. Jeg synes egentlig bare, at vi skal starte der. Hvad er SF's argument for, at vi skal, eller argumenter for, at vi skal afskaffe forsvarsforbeholdet? Ja, altså, jeg vil sige, at det største argument er jo, at vi kan være med til at deltage i de her missioner, som kan forbedre vores forsvar og beskytte vores interesser. For eksempel så har vi haft problemer nede i både Guinea-bugten og ved Afrikas Horn, hvor vi ikke kunne være med, fordi at det var en europæisk mission. Men vi har været dernede selv. Det var bare, da Europa kom ned, så skulle vi hjem. Og det er jo sådan noget, vi skal være en del af. Og lidt på samme måde, så kunne man sige, at hvis det var Europa, der endte med at skulle lave en form for genopbygningsarbejde, i Ukraine, så ville vi ikke kunne være med på samme måde, som hvis det var NATO, der skulle lave en form for genopbygningsarbejde og beskyttelsesarbejde. Der sker jo det, hvis vi siger ja, så afgiver vi også noget suverænitet. Altså man kan sige, nu kommer du med nogle gode argumenter for, hvad det er, vi ikke kan deltage i, men der er også nogle ting, vi måske kan blive tvunget til at deltage i, hvor vi mister den der ret til selv og bestemme over det. Er det ikke et problem, at vi lige pludselig måske kan stå i en situation, hvor vi skal sende tropper til Nordafrika i en eller anden konflikt, vi egentlig ikke har nogen aktier i? Jo, og det er jo også det, man er bange for, især når Macron går ud og siger Europa her på den måde, som han gør. Jeg vil så understrege, at vi kan jo ikke blive tvunget til noget, fordi det er mellemstatsligt, så vi kan hurtigt sige nej. Det er sådan, at alle lande skal være fuldstændig enige for at kunne sætte en europæisk mission i gang. Så hvis der er et eller andet, der ikke vil, for eksempel til Mali eller et andet sted hen, hvor man kunne tænke sig, at Europa lige pludselig skulle være, så vil missionen ikke finde sted. Hvis vi skal se på sådan den historiske side af forsvarsforbeholdet, så er det jo faktisk det er nærmest en SF-konstruktion. De her fire forbehold, det er jo Holger K. Nielsen, der i sin tid var sådan en af de her hele hovedforhandlere. Og i sin tid, der havde han jo det her argument med, at det ikke var gennemskueligt, hvad den her EU her skulle gøre, eller hvad den skulle bruges til. Og derfor synes han dengang, at det var i hvert fald hans argumenter, at det var ikke... Det var ikke en god idé, at vi var med i det, fordi hvorfor skal vi det? Gælder det egentlig ikke stadigvæk? Er det ikke stadigvæk en lille smule uigennemskueligt, hvad den her EU her kommer til at skulle gøre? Ja, men der vil jo nemlig ikke være en EU her. Det vil i hvert fald være noget, man tænker sig til kunne foregå i fremtiden. Og det er rigtigt, at det stod i den første traktat fra 92. Men den blev så også taget ud, fordi der var flere lande, der sagde nej, ikke kun Danmark. Og så lavede vi det her forsvarsforbehold, og det er rigtigt, at vi har jo de her fire forbehold, som er skabt for, at vi kunne få et ja til i hvert fald at træde ind i EU på de her fire betingelser. Men man kan også sige, at verden rykker sig hele tiden, og nu er det 30 år siden, at vi lavede de her forbehold næsten. Og jeg tror, at tiden er til, at man godt kan... I stedet for at tale om, at EU er noget, der foregår nede i Bruxelles, så anerkende, at EU er noget, der foregår i Danmark. Fordi vi er en del af EU. Og det synes jeg bare, vi skal være fuldblodet, kan man sige. I hvert fald, nu støttede jeg også retsforbeholdets afskaffelse. Jeg havde nok ikke støttet EU,
indførelsen af euroen i Danmark. Men de tre andre forbehold kunne jeg godt se pointe i at afskaffe. Ja, jamen det synes jeg egentlig også er en meget relevant faktisk vinkel, du kommer nu op, når du selv lidt selv op med den. Altså, der er jo mange, der siger, at den her krig i Ukraine er en måde at få åbnet op for, at vi kan afskaffe alle fire forbehold, og nu starter vi jo egentlig bare med det første. Kan du se det argument, altså, at der er en eller anden form for frygt for, hvis man er EU-modstander, at jamen det her det er jo bare et skalkeskjul eller et eller andet for det? Ja, det kan jeg godt. Og jeg synes også, at det er selvfølgelig svært at skulle tage diskussionen på baggrund af Ukraine, men det er også vigtigt at sige, at der vil altid være en grund til at tage debatten. Og der vil altid være en grund til at udskyde debatten. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt, at når vi snakker om sikkerhed, når vi snakker om forsvar, og når der bliver lavet det her nationale kompromis, hvor der også bliver sat både straksbevillinger på millioner, og så en total øgelse til 2% frem til de næste, eller til 2033 i forsvarsbudgettet, så er det vigtigt også at tage EU-debatten om forsvar sammen med det. Simpelthen fordi så snakker vi forsvar. Vi snakker forsvar på grund af Ukraine og Rusland, men jeg vil så sige, at det er ikke en måde at skjule, hvad vi gør. Det er mere sådan en baggrund for at tage debatten. Vi skal jo tage den på et tidspunkt. Ja, men er det ikke lidt påfaldende, det sker lige nu? Altså er det en udnyttelse af en eller anden form for frygt, der er i befolkningen lige nu? Altså er der sådan en, eller sådan ser I det måske ikke, men det er der nogen, der ser det på den måde, ikke? At lige nu er folk bange, altså man snakker måske endda frygt for atomkrig, og altså vi har Rusland, der så sent som i går på landsdækkende medier siger, at nu er krigen måske rettet mod NATO, ikke? Er det, spiller man på frygt ved at udskrive lige pludselig et valg lige nu? Jeg vil ikke sige, at man spiller på frygten, men man spiller på, at krigen er i gang. I hvert fald Rusland og Ukraine krigen er i gang. Det er bare fordi, at debatten er relevant nu, hvor vi tager så mange vigtige beslutninger om det danske forsvar. Så burde det også, altså så det her også en del af, hvad gør vi med det danske forsvar? Skal vi være en del af EU? Og kunne gøre nogle af de missioner, som EU sætter i gang. Selvfølgelig kun hvis vi er enige i, at vi skal sætte den i gang. Det er jo det der med det her mellemstatslige arbejde. Ja. Hvis nu man kigger lidt på den økonomiske del også, så angiveligt så kommer det til at koste Danmark flere penge, og hvad kan man sige, komme med det her, ja, nu siger EU her tidligere, men lad os bare kalde det forsvars- og sikkerhedsarbejde. Vi er jo allerede med i NATO, hvor der er vi har nogle udgifter. Trump har jo tidligere ude at sige, at Danmark skulle hæve sine udgifter til forsvaret. Ved man, hvad det vil betyde, altså sådan økonomisk for Danmark, at vi skal med i EU's forsvarssamarbejde? Altså, det kommer an på, hvis vi sagde ja til at gå i et forsvarssamarbejde i EU, og så vi gik ned i kammerne i Bruxelles og Strasbourg og sagde, nu skal vi herhen, herhen, herhen og herhen, og så lavede vi bare 5 missioner, så ville det jo selvfølgelig koste penge. Men det, jeg tænker ikke, at vores krigsdeltagelse vil blive øget helt vildt af, at vi træder med, og det er jo krigsdeltagelsen, eller hvad hedder det, sådan noget arbejde, som at holde pirater væk fra vores fragtskibe og sådan noget. Det er jo sådan noget, der ville kunne øge forsvarsudgifterne, men det er ikke fordi, at et europæisk samarbejde per definition vil betyde flere udgifter. Ikke flere end de mange milliarder, vi allerede har sat af for at nå vores bundniveau for NATO. Vi er jo også allerede med i den nordatlantiske forsvarsalliance, altså NATO, som er jo, man må sige, det er verdenshistoriens stærkeste
militær alliance. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Hvad er det, vi får, som... Altså, vi er jo allerede der, og er det ikke nok? Jamen, men hele spørgsmålet er jo, hvad får vi med NATO? Fordi vi ved jo ikke, hvem der kommer til at sidde i Det Hvide Hus lige om lidt. Og det kan jo lige pludselig være en Trump, eller en, der er værre end Trump, som måske siger, hvis Rusland rykkede ind i Litauen, eller Letland, eller Estland, så vil den præsident måske sige, det må I lige klare, fordi vi har faktisk os selv først over i USA. Og så kan vi jo lige pludselig stå, hvor USA vil ikke gøre noget, men resten af NATO vil måske, men giver det så mening at gøre det i NATO, når nu alle de andre lande er en del af EU, undtagen Tyrkiet, hvilket også er lidt slemt, fordi vi ved jo heller ikke, hvad Erdogan kan finde på egentlig. Og vi er jo ikke venner med Erdogan på mange andre områder, men lige NATO, der er vi. Så jeg tænker, at det er mere en stabilitet, det vil skabe at være med i et EU-forsvarssamarbejde. Fordi nogle lande som USA og Tyrkiet, store og dejlige, som de der herrer jo er, når de skal stå og true, så ved vi sådan set ikke, om de tager sig på sig, hvis vi skulle blive angrebet, eller hvis Baltikum skulle blive angrebet. Godt. Benjamin, jeg ved ikke, hvor meget du har fulgt med i debatten. Det går jo ud fra som politisk aktiv, og det har du herhjemme. Men hvordan synes du egentlig, debatten indtil videre den har været i Danmark? Har det været en sober og savlig debat omkring forsvarsforbundet? Jeg synes, den har været bizarre. Vi starter jo med det her nationale kompromis, hvor vi ligesom... Så kommer Pia Olsen Dyhr til landsmødet bagefter og skal forklare alle det. Og det er ikke nogen hemmelighed, at vi er et gammelt modstanderparti af EU. Ja. Og også et pacifistisk parti på mange områder. Så man skulle lige snakke om det. Der er rigtig mange, der bakker op. Men man kunne godt mærke, at Pia Olsen Dyhr og nogle af de andre folketingspolitikere, de havde travlt med at skulle forklare os det til at starte med. Og så kommer hele den her to uger lange debat om, hvad der står på stemmesedlen. Ja. Og det er jo også forunderligt, hvordan man kan lave en stemmeseddel, hvor hverken EU eller forbehold står på, når det er det, vi stemmer om. Nu synes jeg, at stemmesedlen er fin. Det er jo den her... Stemmer du ja eller nej til Danmarks deltagelse i europæisk forsvar og sikkerhedssamarbejde ved at afskaffe EU-forsvarsforbeholdet? Tror jeg. Så det har været sådan, altså, der har været sådan lidt en afledningsmanøvre med det her spørgsmål. Altså, det er også det, der har været hvad kan man sige, problemet, ikke? Ja, men det er jo lidt svært at snakke substans, når det foregår med stemmesedlen, så er det også svært at sådan få en rigtig ja-kampagne i gang, hvor vi er positive omkring det, når sådan som Jeppe Kofod render rundt og siger, det betyder ikke noget, om vi stemmer ja eller nej. Det var også lidt det, var problemet i 15 ved retsforbeholdet. Det var også, at så stod midterpolitikerne og sagde, det betyder ikke noget, om vi stemmer ja eller nej. Hvorfor skulle man altså afskaffe det? Det er jo lidt en sjov debat her. Benjamin Jørgensen, som er SF lokalformand, tusind tak, fordi at du gad at deltage og lige gad at forklare lidt om SF's synspunkt på det her område. Ja, tak. Og husk at komme ned og stemme den 1. juni og gerne med et ja til afskaffelsen af forsvarsforbeholdet. Hej, jeg hedder Philip Tarning Andersen, og jeg er europaparlamentskandidat for Radikale Venstre. Jeg anbefaler at stemme ja til folkeafstemningen. Med et ja, der kan vi være med i EU's forsvarssamarbejde, og vi kan selv vælge, hvilke missioner vi vil være med i. Lige i øjeblikket, der skal vi fravælge alle missioner inden for EU's forsvarssamarbejde, men hvis vi stemmer ja, så kan vi selv tilvælge, hvad for nogen vi vil være med i. Vi kan altså stemme nej til dem alle sammen, hvis der er flertal for det i Folketinget, men nogle af missionerne har for eksempel handlet om minerydning i det tidligere Jugoslavien, og det synes jeg jo sådan set er fint nok, at vi kan være med i. Det er også vigtigt, at vi kan være med til at påvirke, hvilken retning EU's forsvarssamarbejde går i.
Lige nu der ved vi jo ikke, hvordan det her forsvarssamarbejde udvikler sig, men Danmark er udelukket fra at være med i forhandlingerne om den videre udvikling, så længe vi har forsvarsforbeholdet. Jeg synes da bare, vi skal tage og få meldt os ind, så vi kan være med til at påvirke det. Det kan jo sagtens være, at forsvarssamarbejdet kommer til at ændre sig nu, som verdenssituationen er i øjeblikket. Derudover så vil nogen sige, jamen vi har jo NATO, hvorfor skal vi så egentlig være med i et EU-forsvarssamarbejde? Og til det vil jeg sige, jamen vi ved ikke, hvordan situationen udvikler sig i USA. Vi ved ikke, hvem der bliver præsident der i 24, om det er en, der ikke er ved det NATO-samarbejdet lige så meget som den nuværende præsident. Tyrkiet har også vetoret i NATO, og deres udvikling er jo heller ikke just i en europæisk og menneskerettighedssøgende demokratisk retning. Så jeg synes, vi skal være med i det forsvarssamarbejde mellem de europæiske, eller mellem EU-landene, fordi de skal jo leve op til visse kriterier omkring demokrati og menneskerettigheder. Jeg anbefaler, at I går ned den 1. juni og stemmer ja til sammenhold i stedet for forbehold. Der lægger jeg mærke til, at nu ser jeg selv også forbehold. Det er vi nemlig begyndt at kalde det. Det hed faktisk undtagelser. Altså en undtagelse. Så er vi undtaget. Så skal vi ikke med. Et forbehold, det er, nå, vi ser lidt kritisk på det, men alligevel. Der kan jeg jo altså ikke nære mig for nu, så at sige, at lige her, lige om lidt, 1. juni, der skal vi have en folkeafstemning om at afskaffe forsvarsforbeholdet. Midt i en frygtelig krig, midt i en tid, hvor folk er virkelig bange, føler afmagt og aner ikke, hvad der er op og ned. Det er fuldstændig at spille på folks følelser. Jeg synes, det er et rigtig ualmindeligt dumt tidspunkt at få den folkeafstemning på. Fordi det har intet at gøre med krigen. Det har intet at gøre med, hvordan Danmark bedre kan være med i aktioner i NATO. For vi er jo medlem af NATO. Vi er også i kraft af vores medlemskab af EU. Der er vi ud over hele verden med i forskellige forsvarsaktioner, hedder det vel. Det er vi på trods af forsvarsforbeholdet. Der er ikke en, der har fortalt mig, hvad det er, vi ikke kan nu. Så for mig der er det altså at misbruge en situation, fordi folk er generelt bange. Så får man, altså det er lidt det der med, hvis ikke jeg får min vilje, så prøver jeg en gang mere. Marianne Hjelved, da hun var økonomiminister, hun sagde klar. Jamen, hvis danskerne stemmer nej til euroen, så venter vi til en gang, hvor vi er sikre på at få et ja. Mm. Altså, det er ærlig snak, men jeg synes heller ikke, den er særlig sympatisk, den snak. Så der er sådan en opportunisme omkring de her afstemninger hver gang. Den har også været omkring euroen et par gange, ikke? Og retsforbeholdet. Men der er også noget retorisk omkring, hvad man skriver. Ikke? Altså, dengang med retsforbeholdet, der kaldte vi det lige pludselig en tilvalgsordning. Eller, du ved, der var sådan nogle ting, og på samme måde har der været en diskussion den her gang omkring forsvarsforbehold, omkring den her formulering. Altså. Det er nemlig rigtigt. Og den blev nemlig, altså nu kan jeg ikke konkret huske formuleringen, men der blev nemlig bare sagt, altså går du ind for, at vi skal være med til at bevare freden i Europa? Nævn mig en dansker, der vil sige, nej, det gør jeg ikke. De findes der ikke. Selvfølgelig går vi der ind for fred. Men det er jo ikke det, der her det handler om. Og der vil jeg sige, der synes jeg altså, det er dejligt, at det pres, der er kommet fra nej-partierne, og fra folkebevægelsen, alligevel har gjort, at der trods alt er lavet den tilføjelse, hvor der står at afskaffe forsvarsforbeholdet i EU i forhold til EU. Det er en tilføjelse, der er lavet. Og at den er blevet meget, meget, meget lang, det er så fordi, at man vil jo stadigvæk have den første passus med, kan jeg forstå. Men det er da en bedring. Ja. Men det er helt rigtigt, at der er bestemt nogen, der har fået en opgave om, prøv lige at lave det her sådan lidt kryptisk, og sådan lidt, at det ikke helt kommer til at fremgå, hvad det er, der handler om. Det har vi set mange gange. Ja. Hvis man sådan lige skal, nu nævnte du lige tidligere, at Danmark er med i NATO. Vi har jo, det er jo nærmest verdenshistoriens stærkeste forsvarsalliance. Det tror jeg ikke er forkert at sige, den nordatlantiske forsvarsalliance her. Det kan godt være lidt svært for mig at forstå, hvorfor en EU
altså en EU her eller en EU-alliance, hvad skulle den kunne, hvordan skulle den kunne forbedre det? Det er sørme også svært for mig at forstå. Hvis jeg skal prøve at give et svar på det, så tror jeg altså simpelthen, at det igen er, at det er det der med det egentlige mål med, hvad EF og EU skal være. En stadig snævere union. Noget, der ligner Europas forenede stater. Til det brug, der vil det også være godt, at vi har vores eget forsvar og vores eget dit og dat. Det er sådan, jeg ser det. For der er nemlig, der er ingen ordentlige argumenter. Jeg har faktisk forsøgt at sætte mig ind i, om der skulle være det. Altså, når tilhængere af den europæiske union altid siger, ja, på modstandersiden, I vil aldrig snakke substans, så det er direkte forkert. Det vil vi nemlig gerne. Det vil vi meget gerne. Men jeg har endnu ikke kunne se, hvad forskellen er. Fordi hvis du hører statsministeren, du hører Jeppe Kofod, du hører forsvarsminister osv., alle siger jo bare, at vi skal sikre freden i Europa. Ja, men som du siger, det gør vi også. Altså, jeg hørte også et argument om, at vi kunne stoppe nogle migrantstrømme i Nordafrika med den her EU her. At det skulle være en af de ting, vi kunne bruge den til. Altså, det er jo slet ikke sådan en gidsning, eller hvad kan man sige, en eller anden en teoretisk brug af den her. Men igen, altså, så prøver man sådan, at måske, at det igen at hvad kan man sige, dreje det over på noget frygt. Altså, vi frygter migrantstrømme, vi frygter flygtninge. Og det vil jeg sige, det er. Og jeg synes faktisk, altså, jeg har altid synes politik er så spændende. Men når det begynder at køre ud over kanten med, at man spiller på folks følelser, folks frygt, folks afmagt, og det er lige det, jeg synes, man gør, så man går langt over stregen. Jeg synes, det er så usympatisk. Det synes jeg simpelthen, det er. Og det er også usagligt. Ja, vi siger tak til Lis Jensen, Philip Tegning Andersen, Benjamin Jørgensen og Pia Adelsten, fordi de gad at medvirke i den her lille informationsfilm om partiernes holdninger til afstemning om forsvarsforbeholdet. Hvis du vil vide mere om den kommende afstemning om forsvarsforbeholdet, så kan du besøge TV Fritids hjemmeside eller YouTube-kanal, hvor der ligger en video mere med titlen Hvad stemmer vi egentlig om? Du kan også finde andre videoer med indhold omkring EU. Vi udgiver også denne sommer en serie omkring 50-året for Danmarks medlemskab af EU. Til sidst vil vi bare opfordre alle til at bruge deres stemmeret den 1. juni eller før, for man kan nemlig også brevstemme på landets biblioteker. Og så vil vi lige minde alle om, at det er et stort privilegie at få lov til at bestemme Danmarks fremtid. Tusind tak, fordi I så med her på TV Fritid. Denne udsendelse var lavet med støtte fra Europanævnet.